Hej venner, jeg håber I alle sammen har haft en rigtig dejlig søndag og kom ud og nyde det fantastiske dejlige vejr, der har været i dag, selvom det har været frostgrader og været en lille smule koldt. Kender du den følelse, at man kan godt være tit meget ensom? Det føler jeg eksempelvis, jeg kan godt være ensom indimellem, og det skyldes faktisk en ting. For nogle år siden, der havde jeg en hel masse venner, hvor jeg havde et rigtig stort netværk, og lavet en hel masse sociale ting sammen med mine venner. Og siden der er der sket rigtig mange ting. Mange af dem har fået børn, mange af dem har fået familie, mange af dem har fået kæreste osv. Og så er det det, der sker typisk, at man ikke hører så meget fra dem, fordi de har så meget andet at se sig. Selvom man, det som jeg gør eksempelvis, skriver tit til dem og hører, var det ikke noget med, at vi lige skulle tage en kaffe en dag hos jer, så kan jeg lige høre, hvordan det går. Og høre, hvordan det går med arbejde osv. Og det er jo selvfølgelig en god ting at gøre og lukke sig op på den måde. Men jeg føler ikke rigtigt, at jeg får den samme feedback tilbage. Der går længere tid, før man mødes med de her par. Og de tager i hvert fald ikke så meget initiativ til selv til at mødes. Og det er bare mega frustrerende, fordi prøv at forestille dig, at du har haft nogle venner, du har kendt over 10 år. Og pludselig får de børn, og så hører man meget, meget lidt fra dem. Og det kan være sindssygt frustrerende. Og det synes jeg er et problem. Eksempelvis dronningens nytårstale her til nytår, hvor hun forklarede, at der er mange, der er ensom, og det giver jeg hende fuldstændig ret i. Du kan se, hvis du går ind på en togstation og sætter dig i et tog, så kan du se, hvor mange, der sidder med deres telefon ned i hovedet og kigger. Og det er nok 99% af dem, der gør det. Jeg lagde mærke til det, da jeg tog toget her på Lyngby Station og ind til byen nytårsaften. Så var der sindssygt mange, der sad nede med deres telefon og gør bare, at det er meget lukket inde. Altså, vi er meget lukket inde i den her sociale, online univers med, at man går ind på de sociale medier. Det kan være dating-apps, det kan være spille-apps, det kan være fjernsyn, det kan være, at du træner hjemme og ikke kommer ned og træner et fitnesscenter. Apropos fitnesscenter, så er der også sindssygt mange, som går meget i deres egen verden i fitnesscenteret. Og hvad skal man gøre ved den her problemstilling? Eller selvfølgelig, hvad skal jeg gøre for at få flere venner? Fordi det synes jeg, jeg har rigtig svært ved, når jeg er selvstændig træner. Og måske ikke har mange venner. Men til gengæld, så træner jeg rigtig mange personer. Men det er jo ikke mine venner, så det er ikke det samme. Så mit bedste råd til dig, hvis du også er ensom indimellem, som jeg er, så prøv at melde dig ind i et, ikke et fitnesscenter, det kunne du godt, men prøv at melde dig ind i en sportsklub. Altså et sted, hvor man laver holdtræning, det kunne være en løbeklub, det kunne være en fodboldklub, en håndboldklub, en basketballklub, en tennisklub. Altså en klub, hvor man har noget team sammen med andre personer, hvor man kan blive motiveret og træne. Eksempelvis, det kunne også være et netværk, hvor du møder andre mennesker. Og mit mål i 2020, det er selvfølgelig at komme ud og være mere blandt folk, så man kommer til at åbne mere op. Eksempelvis i mit tilfælde er jeg meget udadvendt, jeg er meget smilende, jeg har lidt ved at snakke med folk, men jeg synes det er ekstremt, det er rigtig ærgerligt, at når man har kendt nogle venner i mange år, så hører man næsten aldrig fra dem rigtigt, og så kan man tit godt blive ensom, og det føler jeg er inde imellem. Så jeg håber lidt, at du tager de her ting med, og du kan bruge det, og så prøv at melde dig ind i en løbeklub eller en sportsforening, hvor du møder andre folk, fordi jeg oplever det rigtig tit, at man kan godt blive meget ensom, hvis man sidder meget selv, og man sidder meget på de sociale medier. Så jeg håber, at du har fået lidt ud af det her, og så vil jeg ønske dig en rigtig dejlig søndag aften.